Den første disciplin, lastbiltræk, er præsenteret og sponsoreret af Torben Lange Transport. Der er fuld kød på. Op! 1, 2, 3, go! Og så er det faktisk på tide, at publikum hjælper ham en lille smule på vej, for det er altid hårdt at være den første. Mikkel Reit, 5 tons tung lastbil, stille og roligt, i stejlig tempo, på vej fra den anden ende af vores land. Lidt moralsk opbakning fra konkurrent og træningsmarker Tobias Hansen, to svendborgensere. 1, 2, 3, go! Og så er Kim Hoved og Sissi i gang. Der bliver trukket i rælet. Men han er klar. Er publikum klar? Så tror jeg bare, vi sætter Nikolaj i gang. Publikum hjælper ham på vej. Over når man rundt, siger, overdommer Flemming Hunse, det er en næstbedste tid indtil videre. Det er Købari op. Okay. Så 20 år gammel rekord i dødløft. Hvis ikke jeg husker meget galt. Den er der ikke rigtig nogen, der har turde gå efter at slå. Så den gode Frank Jørgensen, han siger, han bliver ved med at stille op, indtil der er nogen, der kan slå den. Og nu er han altså blevet 50 og har gang i lastbilen. Giv ham en stor hånd. Alderspræsidenten er på vej. Og hjælpe lastbilen. De sidste 20 meter. Borten er i gang. Så er det bare om at lastbilen tog håndklæder mod hinanden her og hjælpe af på vej. Gift og være signal med flag over, hvis I kan. Hjælp ham til 20 meter i denne retning. Borten er oppe i fart. Og nu
går det rigtig, rigtig stærkt på de sidste linjer. 20 sekunder, kom, kom så, kom så. Hold også dit tempo. Hvad skal der bare på, kom. Nej, jeg er tilbage, tilbage. Lav tempo. Bare lav. Hold nu rør. Hold nu rør. 29.53. Om et øjeblik skal vi op og lave en ny disciplin i stærkmandssammenhæng, som alle atleter uden undtagelse sad og rystede en lille smule på hovedet af. Det er en modbydelig disciplin, der hedder et pressemedley. En masse løft og 2 minutter til at løfte så meget, som de overhovedet kan. Det er der ikke rigtig nogen af atleterne, der bryder sig om. Men sådan er det. Disciplinen er sat på dagen, og det er altså den næste disciplin, som vi skal have afviklet på scenen, når Tobias har trukket lastbilen. Rigtig, rigtig, rigtig. Rigtig, rigtig, rigtig.